Spillet 26 minutter. Hvad er der en 35-40 meter ind? Plus 20 meters tillæg. Og hvad så, Lars Højer? Det er friskt. Og det er et drøn af den anden verden. Lars Højer Nielsen, værsgo. Det kan simpelthen ikke være flottere. 35-40 meter. Gadunk 1-0 til FC København. Det er helt vanvittigt at sparke for den afstand. Og den skruer sig simpelthen udenom mur, venner og fjender. Der brækker bolden. Og den sidder helt oppe i krogen. Nej, hvor er det flot.